Og ikke sådan. Der er stadig meget varmt. Det siger 27 grader. Så det er ikke sådan meget køligere. Jeg har bare lavet en kort video, der hedder god lørdag aften. Jeg er ikke kommet så meget videre i dag. Jeg har bare ligget og glået Netflix og nyheder på Twitter. Min finger gør stadig ondt. Jeg fik snittet gulerødder, så fik jeg lige snittet over en stykke min negl af her. Jeg er rigtig nas. Jeg kan faktisk ikke skrive med den finger her. Jeg skriver så med en anden finger. Jeg har lige ret hår, fordi vi skal i tv her. Yes, det er lørdag. Og min YouTube-penge, de kommer nok på tirsdag eller onsdag næste uge. Der vil jeg lige smutte i Netto og købe en pose slik og chips og et franskbrød. Jeg skal gemme, de fleste penge skal jeg gemme til september, fordi jeg skal købe nogle forskellige ting. Jeg skal have købt sådan en Nike 2X Large Blues i kunststof, så jeg kan gå og svede. Så jeg skal købe en masse sådan noget tøj. Sådan noget svedetøj, sådan noget sportstøj. Jeg kan bare gå og have det varmt også. Det er fordi, det er så varmt alle steder, jeg har problemer med varme. Det er simpelthen bare alle steder, der er 30 grader varmt. Og nu er der for eksempel 27 grader i min stue. Og skal jeg ud og køre S2 bus, som jeg ikke skal lige nu, jamen så er der sikkert også bare 30-40 grader varmt som S2. Så jeg kan ikke bruge sådan en bommels t-shirt. Det er kun om vinteren, jeg kan gøre det, når der er frost. Frost og under 10 grader udenfor. Og når der ikke er 30-40 grader i alle butikker. Det er også lige meget, hvor man går her også ind i butikker, eller man skal i Burger King eller McDonald's, så er der sikkert også 30 grader varmt det andet. Yes, hvis man er så lille tynd teenager på 60 år, så er det sikkert ikke noget problem, så er det sikkert rigtig dejligt. Men nu er jeg ikke sådan en lille tynd teenager på 60 år, så er jeg på 60 kilo. Jeg er stor syg mand på over 120 kilo. Nu vil jeg tage nogle kiks. En slags kiks og et glas saftevand. Jeg har så 200 kiks tilbage, det er fint nok. Det er det sidste usolgt, jeg har. Jeg har ikke noget slik, jeg har ikke noget. Det er, hvad jeg har tilbage. Kiks, lidt kiks og cola. Jeg har taget to små af de der gamle svinekoteletter op her. Dem vil jeg lave en søndagsvarm mad, hvor jeg koger nogle ris. Og så putter det der ost. Tomatsovs på, og så steger jeg simpelthen to, den her glas, det må jeg ikke røre bagsiden. Hvis den rører bagsiden, der, så får jeg sådan fast, så kan jeg godt smide det ud. Jeg tror ikke, jeg har haft den åbnet, den her. Så ikke rigtigt. Jeg har en lille smule rugbrød tilbage. Hvad har jeg rugbrød i fryseren? Jeg har noget gammel spejepølse. Det kan godt være, jeg skulle tage et eller andet noget mere pålæg op af min fryser, så ser jeg lidt tomt ud. Yes, skal vi tage en bakke leverpostej op her? Bacon leverpostej, lad os tage den op. Og så har vi simpelthen agurksalat, så må jeg så spise. Yes, men det skulle bare være en kort video, men det har jeg så lidt svært ved at lave. Nej, nu skal jeg se noget om Amazonas, en rejse ned gennem Amazonas. Den er så på engelsk. Og det er super godt, at vi har Netflix. Yes. Jeg har også tænkt mig at lave en video, hvorfor jeg ikke optager video på min mobiltelefon. Det er simpelthen fordi, jeg ved ikke hvordan man optager, man overfører det video. Jeg uploader for en laptop, jeg ved ikke hvordan man overfører. Med USB-kabel eller noget, jeg ved ikke hvordan man overfører det video på min mobil. Den mobil er også flere år gamle. Og der er ikke så meget plads på, jeg kan ikke bare optage 10 GB video. Men de der moderne mobiltelefoner, de er også simpelthen super gode til at lave video. Så det skulle jeg nok overveje at købe. Det er kun mobiltelefon, jeg skal have, for kun til at lave video. Fordi det er mere diskret.
at gå på gaden med sådan en mobiltelefon i hånden. Og en kamera her. Folk de er vant til at se, for jeg er nødt til at gå to gange. Jeg har kun to hænder. Folk de er vant til at se folk med mobiltelefon i hånden. De ved jo ikke, om man optager video, eller man bare står og laver en sms eller noget. Så jeg tror, man kan lave rigtig god video på de der high-end mobiltelefoner. Man kan også få sådan en håndholdt stabilisator. Jeg tror, DJI har sådan en holder, man putter mobiltelefonen i. Med sådan en håndtag på, som det her. Nej, det er sådan en mobiltelefonstabilisator, når man optager video, som holder, når man kører rundt som det her, så den ikke sejler rundt i mobiltelefonen. Kan man få det sådan et håndtag som det her. Ja, så sidder sådan holder mobiltelefonen, så det er vater, så mobiltelefonen ikke sejler rundt sådan der. Hvis I ved nok, hvad jeg mener, så kan man få. Men det er jo også penge. Det er jo så nemt 10.000 kroner, så man skal have sådan en mobil til 5-6.000, og så sådan en holder der til 3.000. Så det er hurtigt 10.000 kroner, det kan jeg ikke nu. Yes, men jeg bare ligger klog eller på Netflix. Kan I have en god aften, yes. Godt.